Shit, nu gør han det samme bullshit igen. Oh, var det lige dig, der begyndte at hyle der, hva'? Så er det ikke sjovt længere, hva'? Hey, hey. Jeg skal bare lige have et par hjerter, og så kan jeg komme forbi der. Så det vil bare være fantastisk. Så. Hvad er den der? Tak, skal vi have. Yeah. I'm awesome. I know it. Smad den fucking bilar. Det ser sådan. Noget lys her er ikke rigtigt. Where are ya? Nej. Hvor er den der Disser Seagull? Den er sgu da gerne af. Det var en fucking Disser Seagull. Det var bare mere ammo. Fedt. Åh, så går vi bare slash amok her. Lad min Desert Seagull, goddammit. Så, shotgun mod shotgun, så er det ikke sjovt bare længere. Længere, hva? Hvad er det? Jeg ved ikke, hvad fanden det der var. Nej! Are you kidding me? Sådan. Bloody hell. Jeg skal bare altid være klar på, at de tænder så fucking mange lys for at irritere mig. Okay, here we go again. Hvorfor kunne jeg ikke? Jeg er fucking paranoid af det her. Jeg ved godt, jeg er skadet hjerter. I'm on it. Se. Hops, hops, hops. Wow. Jeg kan få det samme med herfra. Nice. Er I klar, bitches? You fucking kidding me? Really? Douche. Oh, skete der for mit stik der. Jeg har brug for ammo, okay? Give me that shit. Jeg skal bare æde jeres hjerte, hvis jeg har brug for det. Liv. Først godt være, jeg skulle se, hvad den der... Hvad den der Demon Arms ability den gjorde igen. Den har jeg fuldstændig glemt. Igen. Hvor gemmer jeg? Jeg ville nu skifte til den her, men okay. Kan jeg ikke lige komme ind? Tjek, hvordan det går hos jer. Meget ødens jeres. Nej, okay. Jeg troede lige, de havde nogle cool våben, som for eksempel en freaking Desert Seagull. Okay. Kom nu. Jeg går ind for helvede. Jeg vidste ikke, I skal æde det her. Det er virkelig weird. Jamen, come on. Hvad fanden er weird? Rigtig ulogisk, når de bare kunne have sagt, gå herind. Nå, det kunne så også være, at jeg kunne have gjort det. Men min freaking demon arms, de virker ikke. Devil arms, eller hvad det vil sige. Se. Det ville jeg gerne have gjort, men det virkede ikke. Det virkede bare ikke. Det er ikke mig, der kommer med dårlige undskyldninger. Don't say that shit. Kom nu. Monkey? Sorry.
Monkey, du kan godt følge med. Burde ikke være nogen hindring for dig. Come on. Der. The worm. Ja, nu har jeg skaldt det. Fuck, jeg reagerer egentlig langsomt, når de kalder mig et eller andet shit. 10 sekunder efter. Ah. Siger I. Kom her, du kan lige bruge til lidt ammo. Nå, det giver også tørne åben. Det var da altid noget. Kan godt være, at jeg skal opgradere den, så jeg får mere ammo. Nej, ikke tag min shotgun. Tag den her, hvis du vil. Jeg kan også bare smash dig. Det skal være det. Nå, så kaster jeg ham så åbenbart. Af en dum grund. Okay, så kan jeg bare stå her og hygge mig. Fint, hvis jeg gerne vil løbe væk som pion, nu må jeg da også gerne lidt. Det skal jeg da ikke bestemme. Ah shit, lys, lys. Are you kidding me? Jeg vil lige være dræbt ham. Christ, man. Det lyder virkelig som om man siger, you must rise or chin, og så får han ikke fuld forudsætning. Men jeg tror, at han siger again, eller man ikke rigtig kan høre det så godt. Det er ikke fordi lyden ikke er høj nok, det er bare lidt tydeligt, det han siger nogle gange. Men det er nok, hvad man kan forvente af en kæmpe stor dæmon, som er til desværre, som er spillet af Mike Patton. Det var det, jeg var mest begejstret for, det var, at de havde fået Mike Patton til at spille The Darkness i 2'eren igen. De gjorde sådan et godt stykke arbejde i 1'eren. Der var virkelig mange, der sagde, at du skal bare spille det her spil, bare for at høre Mike Patton. The Darkness. Så det er rimelig cool. Ah, så er det ikke noget problem, jeg skal bare ligge og se på gangen ned. Oh shit, light bomb. Bitch. Jeg kommer derind og få noget ammo, mand. Der er lige der fede våben. Se nu, det kun et lorte våben, de har. Det ser jeg ind. Okay. Nej, det kan jeg ikke. Jeg smadrer den der. Godt lige, hvordan den auto-aim på lysene. De er fjender. Ej, for helvede, sådan. Så skal jeg være klar på, om der kommer. Og bare slæde sammen en hel masse gange. Ha! One shot, one light out. Light out! Kan man også sige. Den lægger det i. Det er ikke ting. Det er dumt. Det er fandme nemlig dumt. Nå. Kan jeg lige blive lidt konfus her, hva? Giv mig et hjerte. Giv mig et hjerte! Åh, fucking tæt på det der. Nej! Helvede! Kan ikke komme forbi dem her. Pisse i stederne. Jeg prøver nogle andre våben eller sådan noget. Det kan godt være, at pistolerne skal skiftes ud med usier. Det skal jeg ikke kunne sige. Kom så, give me those hit markers. Jeg tror, det er lige sådan 4-2, så jeg bare havde den, og Hitmarkers, det er med i fucking singleplayer-spil. Det er så dumt. Det er så fucking dumt. I multiplayer, sure, why not? Det er ligesom blevet en kutume, men altså... Leave it out of my singleplayer game, please. Sorry. Oh god. Jeg er også så nervøs for, at jeg fucker det op igen, fordi så skal jeg til at redigere. Ellers så bliver det for irriterende at se på. Hey, det går bare mok her. Just going to town on these fucks. Hey, giv mig min shotgun igen, douche.
Much better. Kunne jeg ikke lige få den Uzi der, som jeg snakker om? Så får jeg bare give mig det der, så. Nej, to er noget, det lys. Fedt nok. Kan også lige tage det der. Selvfølgelig også. Det der. Mørkt og dejligt. Just the way I like it. Så det samme der røvhul kunne stå stille. Så ville det bare være. Fan fucking fantastisk. Ah, det kunne jeg så selvfølgelig ikke. Giv mig liv, giv mig liv. Ja, tak. Tak skal jeg. Ja, godt så. Tak for deres samarbejde. Det er næsten fuld, den der. Det er sgu lækkert.